traditionen tro taget ud på Killev Grønnegård for at finde græskar. Er du klar, Spøj? Glæder du dig til, at vi skal ud og kigge på græskar? Ja, jeg må gerne gøre det selv. Kan du? Ja, den er let. Nå, vi har altså ikke fundet nogen græskar endnu. Hov, jeg kan se et græskar lige der. Er der ikke et grønt græskar lige der? Ja, det gør det faktisk. Ja, det stikker gerne på de der. Det er græskarplanter, kan jeg se det der. Vi må skulle videre. Nej, det skal du ikke. Vi skal ikke have grønt græskar. Vi må se, hvor vi skal finde hen. Nå, det er ikke lykkedes at finde nogen. Nu går vi tilbage og ser, om vi kan finde det. Må jeg gerne have bil? Nu må vi se, om så kan trække dig. Det kan... Jeg kan ikke finde nogen græskar. Rigtigt. Nu er vi har taget lidt billeder herinde ved æblerne. Nå, vi stod lige og snakkede med nogen, hvor vi mødte lige nogen, der havde nogle græskar. Og det er nogen, de har fundet op i butikken deroppe, der sådan går på. Fordi høsten er slået fra. Altså, vi kan altså ikke finde vores egen græskar ude på marken i år, desværre. Hvad er høsten? Det er den måde, at de vokser på. Nu kan jeg ikke tage den her. Skal vi? Prøv lad os se, planterne er højere end morskærtepiger. Kan I se det? De er kæmpe høje. Det er herinde. Prøv at se her. Det her det er solsikkekerner, der er herinde bagved. Så kan man prøv at se her. Herinde er solsikkekernerne. Den kan I se, de sorte. Det er dem, vi planter, når vi planter solsikker. Og man kan også spise dem. Ja, kernerne her. Se, kan I se det? Det kan jeg få. Er det det, vipsene spiser? Nej. Vent med at gå op, så... Nå, vi var jo taget til græskarmarken, den ved Killev Frugtplantage. Men desværre har de været for 20 år. Første gang nogensinde opdaget, at kysten slår fejl. På grund af den meget, meget varme forsommer. Altså juni måned var jo ekstremt varm. Men juli var regnvejr og kold. Så desværre havde de ikke nogen græskar rigtigt. Så derfor var der ikke nogen græskar. Men vi fik taget nogle rigtig søde billeder alligevel. Med solsikker og æbler. Og så bagefter nåede vi lige forbi det lokale loppemarked, hvor det filmede jeg ikke noget af, men jeg købte nogle ting, det kan vi lige vise jer. Blandt andet købt nogle kommende fødselsdagsgaver til Støvig. Men nu er vi ude i Luftkobo, og så skal vi have til aftensmad. Jeg vil egentlig lige give jer et lille fif. Hvis I er ligesom os, der elsker altså Halloween, så er der i Lidl hvert år gerne alle mulige fede ting. Vi plejer hvert år at købe de her Halloween-kastager. Jeg kan ikke huske, hvad de kostede. 14 kroner eller sådan noget. Køb 3 poser. Så er de sådan spøgelser, edderkopper, flagermus, græskar og forskellige ting. Altså de smager helt normalt af pasta og kende men selv så spiser man, så er det næsten klart. Så har vi købt de her chokolade Halloween slikpinde, 2 af dem. Og så har jeg jo et lille ting fra Kinder Chokolade. Jeg har købt den 2 her. Til mig. Ikke spændende. Så vi har også købt noget nogle andre steder. Nå, vi var også i normal. Der kan vi altid finde alle mulige ting. Vi har altså også mange gode ting. Blandt andet købte jeg kiks til madpakkerne. Jeg har min Haley, der står der på sådan noget her. Og så købte vi Halloween candy. Haley elsker KitKat, der fandt vi de her. Det er jo bare indpakningen, der er Halloween-agtigt. Vi fandt sådan nogle her skumfiduser, der ligner græskar og spøgelseshoved. Det så jeg, at man kunne få i 10 af butikken. Så fandt vi sådan nogle Halloween cookies, der går grøn glasur på. Det er chokolade cookies, tror jeg. Og vi fandt nogle slikkepinde med æble og jordbærsmag. Det er sådan en knogle med et fødende i hovedet på eller sådan noget.
Ja, så købte jeg yderligere også lige sådan 2 pakker her, fordi jeg vil lave, jeg ved ikke om I kan huske, jeg har lavet det før, jeg har lavet det til påske, men jeg vil lave Rocky Road, hvor jeg smelter det her, og så vil jeg lave en Halloween udgave. Så vi skal blandt andet have noget KitKat i, og vi skal have noget Kinder i, og måske vi også skal have en skumfidus eller 2 i. Og så har jeg også sådan nogle her småkager, som jeg har købt, som skal i. Ja, så det skal vi have lavet. Det bliver på en DIY, tror jeg. Men det fandt vi alt sammen i min normal. Og jeg købte også dem her, dem elsker jeg. Og så købte jeg også dem her, dem elsker jeg jo også. De kan måske også komme i, de orange. Og så var der noget, som jeg kommer til at give til nissen. Yes. Så inde i Tier-butikken fandt jeg noget, som Zoe har ønsket sig 100 år til Arthur, og Zoe næsten får det. Den her vil Zoe rigtig gerne have. Og jeg fandt dem her, som kan vi tåle. Så var jeg i Kvickly. Det var jeg ikke. Jeg var i Føtex. Og der fandt jeg det her. Vi har jo en nissedør, der plejer at være der. Og vi har også en påskedør. Og nu har vi sørme også en Halloween-dør. Og jeg ved ikke rigtigt, fordi Halloween får vi jo ikke sådan gaver. Men vi har også et problem, fordi døren plejer at være derhenne. Så vi skal have snakket med dem om, at de kan flytte herhen og være i stedet for. Eller måske derhen. Jeg ved det ikke helt. Men den skal vi have op. Og der fandt jeg altså allerede noget, som jeg giver til Halloween-manden. Dem her til Hailey. Og dem her til Zoe. Koster 20 kroner. Og så fandt jeg også noget andet, som jeg giver til nissen. Sådan en til Hailey. Og sådan en til Zoe. På kloppemarkedet, vi lige var, der har Zoe ønsket sig det her Krabby Tracks rigtig længe. Og jeg fik denne her, som er The Experience Part, jeg ved ikke, Expansion Bridge. Ja. Og vi fik startersættet for 200 kroner. Jeg ved ikke, jeg tænker, det er ret god pris. Og så købte vi et Nintendo Switch-spil, som jeg ikke lige kunne få til at fungere, fordi man skulle lige logge den til et eller andet. Den gav jeg en 50'er for. Og så købte Hailey en Barbie-båd med en Barbie-delfin i til 80 kroner. Så det er faktisk det, hvor mange penge vi har brugt dag. Måske snart til aftensmad. Så det var, at vi tog på Kildebrøndes frugtplantage og viser lige det haul, vi lige har købt. Så tak fordi I så med. Giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace.